En sidste hånd på gedefarsen. Men der mangler en helt særlig ingrediens. Tangen har jeg eksperimenteret længe med. For tang i madvarer er tilbage i det danske køkken og i Petersten slagtervarer. Det er jo sådan set kun på de her breddegrader, at tangen ikke bliver brugt så meget mere. Man gjorde det jo århundreder før. Men det er ikke kun smagen, tang gavner. Også helbredet. Der er en masse gode antioxidanter i tangen. Der er en masse gode ting, som kan både helbrede, men som også kan, hvad skal man sige, fortsat holde dig rask og sund. Og netop den sunde indvirkning var en af dagens temaer på Danmarks første tangkonference i Æresboligen på Carlsberg. Her var folk fra hele verden samlet for at dele erfaringer. 海藻は古くから日本の伝統食に用いられてきて、日本人も大好きな食品の一部として利用されてきました。 And you have een goede stimulering op de darm, waardoor je nutriënten weer sneller opneemt. To on duleman gohintok. Seaweed is very protective against breast cancer in particular. Pranny Rattigan er bosat på Irlands nordkyst. Hun har hele livet brugt tang i madlavning. And I'll just flick through to the meringues. Som læge bekræfter hun den gode virkning, og har nu brugt 7 år på at skrive en kogebog med 150 tangretter. Den store hitter lige nu i Irland, ligesom ingrediensen gør. People just don't realize how easy it is to incorporate the seaweeds into their food and how well they'll feel and how well they'll look once they start to incorporate seaweeds into the diet. Samme tendens oplever de i Gourmandiet. Hver dag langes tangprodukter over disken. Jeg er helt sikker på, at i fremtiden vil der blive solgt mere af sådan noget her. Ja, tangkonference, så hørte vi det med. Og slagtermesteren Peter Sten her, han anbefaler jo, at hvis man køber lidt tang derhjemme og forsøger sig med det, så kan man kun købe en lille smule. Det skulle jo også være godt i alle farsretter at komme tang i. Værsgo, Jan Vig. Tak for det.